Velkommen til 9. episode af Paddelnørderne. Det er faktisk sidste episode i sæson 1, og jeg hedder selvfølgelig Mark Møller. Jeg hedder Oscar Sever. Og dette er en spørgsmål special, hvor vi vil samle op på et hav af spørgsmål fra jer lytter. Og i den anledning har vi inviteret en af Dansk Paddles største profiler. <laughs> Ja, han, er, han er kommentator, han er centerleder i Record Club Kløver, og så er han bare en generelt kæmpe chef. Ja. Velkommen til, Daniel Solby. Tusind tak for det. Næsten, næsten lige så mange hatte på, som Mark Møller forsøger på det i hvert fald. <laughs> ja. Men som du også har sagt, altså, vi er jo stadig i den spæde start af Dansk Paddler. Vi må mm. alle sammen hjælpe, hvor vi kan. Og det er jo klart, vi har jo også alle sammen nogle drømme og visioner for, hvor vi gerne vil hen i vores liv. Og mm. ja, så må man jo følge ind, hvor der, hvor der kommer muligheder. Og nu sidder vi her og laver podcast. Det er sjovt fordi at øh, jeg er jo vant til at kommentere nu, men jeg må faktisk om jeg er sådan en lille smule spændt på det her. Mm. En lille smule nervøs, selvom jeg er vant til at snakke, når vi når vi kommenterer så er det lidt noget andet det her. Ja. Der er man lidt med on the spot. Det er jo et øh, et lækkert professional setup. Det ligner jo øh, bestemt et, et Joe Rogan studie som jeg fik sagt <laughs> her i optagelse. <laughs> ja, det... Med lækkert lille lys og god kvalitet. Ja. Så øh, ja. Og til, vi er ja. glade for at du vil du vil være med. Ja, vi er glade for at du vil være med selvom at øh, dem der ser med på YouTube vil kunne se at vi ser væsentligt mere blege ud end øh, end du gør. Og ja. så den helt skarpe seer har måske spottet at øh, jeg har taget øh, jeg har taget min sko af det, det er varmt men der er også øh, blanke ben på både Oscar Sepper <laughs> og, og den Sundby ah, hvad er årsagen til det dreng Jamen altså, jeg tror, at den, den helt konkrete årsag, det er, at vi øh, også har blevet rigtig gode venner med Nikolaj Jørgensen, og det er jeg egentlig også, altså den tidligere fodboldspiller, I også havde med i sidste afsnit. Han kommer rigtig meget ud af er så siger han sådan her til mig også i går, så siger han, øh, prøv at høre, drengen, hvis man er en seriøs sportsmand, så har man altså barberet ben, fordi man skal have massage og behandling og alle de her ting her. Og jeg siger bare, ja, jamen, det, er også, øh, det er også meget fedt, og så videre og så siger Oscar, skal vi gøre det, eller hvad? Så, så gør vi det. Så siger jeg, ja, jamen, hvis du gør det, så gør jeg det også. Og så tænker jeg egentlig ikke, der er mere i det. så sender Oscar et billede til mig <laughs> senere på dagen. Med, med sådan nogle to helt hvide stænger der, <laughs> nede i sådan et par Stan Smith-sko. <laughs> ja. Og jamen, så måtte jeg jo i morges, må jeg jo stå, inden jeg skulle på arbejde, så måtte jeg jo stå derhjemme, og toiletter toilettet var jo fuldstændig sort af hår, fordi der var så mange <laughs> på de ben der. Så det er faktisk måske fint nok lige at få trimmet i bunden her. Ja, så gør du det. No, okay. fornuftigt, fornuftigt. Ja, ja. Altså, der skal den være, og det, jeg ved, at øh, Frederik Sangel, Øh, vores øh, australske Instagrammer, mm. han, øh, han også har også i talesat det før, at mange af de spanske professionelle spillere nemlig har barberet ben, mm. primært på grund af, at de får behandling, men lurer mig, om de ikke også synes, det ser meget fedt ud. Det har jeg lidt på fornemmelsen. Man ser ja. lidt mere markeret ud, ikke? Jeg stod ja. i, i spejlet i morges med de korte shorts og stod og tænkte, wow, okay, det er meget fedt der faktisk. Ja. Der, der er lige lidt ekstra markeringer på. Så ja. Ja, ja. Og nu er samtalen glider jo allerede, selvom vi nærmest ikke har lavet en intro, og sådan er det jo, ja. når, når vi har dig med, Daniel. Det er en fornøjelse. Ja. Og vi har jo fået anklager for at være lidt for københavner fixeret. Mm -hmm. og Regal fokuseret, og ja. det tænkte vi her i det sidste afsnit af den der sæson. Der går vi simpelthen over all in og kontra. <laughs> og kontra på den melding. Ja. Øh, og dagens plan ser sådan her ud, at vi starter med nogle spørgsmål til dig. Daniel, og derefter så går vi til den her øh, mængde af spørgsmål fra lytterne. Og så kommer vi til at gennemgå vores personlige helte. Mm -hmm. og det er jo samme person. Yeah. Så uh, inden vi slutter af med et rant fra min side, og et lille quizspørgsmål, som jeg har holdt hemmeligt til uh, ja. her to. Wow. har jeg godt set nogle af de andre, Det har altså, været nogle relativt svære nogle. nævne <laughs> Bellas uh, sidste fem marker, ikke? og så er der sådan en bonus. <laughs> tabi, uh, tabi. Ja, ja, det er en af ja, dem, det ved jeg godt. <laughs> ja, den kunne du ikke huske. Nej, den, uh, ikke... den havde jeg svært. Ja. Vi, stikker, vi stikker lidt til Oscar, hvad det angår, men ja. øh, det første spørgsmål apropos paddelmarker, det er jo faktisk til dig, Daniel, og øh, hvem er din? Favorit, Pattelmark. Åh det bliver sådan lidt Ananas i egen juice her. Altså jeg vil faktisk sige, jeg tror stadigvæk kun, at jeg har spillet en kamp med ham for lang tid siden. Øh, og det var mod Christian Stadskov og øh, Rasmus Kirkeby. Og det var faktisk dig, Mark Møller. Oh. Øh, der kan jeg få lov til at spille min, spille min venstre side, øh, som jeg rigtig gerne vil, på trods af, at jeg ikke har ret meget power i mig. Men, øh, men jeg er komfortabel over venstre side. Jeg synes mm. selv, jeg har en rigtig fed det har du øh, Den kommer mere i spil når, når man er over i venstre side. Men øh, du var sindssygt nem at spille sammen med. Øh, meget rolig. Jeg har selv utrolig meget tempo på banen. Og det har du også, når du spiller turnering, men i sådan en god hyggekamp, hvilket det var for dig, der er du god til bare at få fuld ro på. Så det, det synes jeg er rigtig fedt. Um, ellers måske Sebastian Leth Jensen Østers mm. makker Og også en mand, som er mega nem at spille sammen med Og nu, altså, og synes... nu, nu går vi ind direkte i Racket Club jargon, så Øster ja, Det er hunske. selvfølgelig Jacob Østergaard Administrerende direktør og ejer I, I Racket i Club, stor legende Også kendt som El Presidente El Presidente <laughs> ja. Så hvis man vil have et smil på hans læber, så tiltaler man ham El Presidente, og så smiler han over hele femøren ja. Og hans første marker, de Sebastian Leth Jensen, Jensen Ja men måske den mest undervurderede spiller i dansk paddel, fordi at der er simpelthen ingen, der kender ham. Han har nærmest aldrig spillet en turnering, og han er måske top 30-40 stykker. Jeg så ham i dag spille en kamp mod Carlos uh, Zamora og Magnus mm. Ip, mm. hvor han spillede sammen med Trysø, og det så ud, som om det var fuldstændig lige dernede. Det var det, uh, det kan jeg fortælle. De tager først et 7-6 og vandt den andet 6-2. en spiller, som... Øh man kan kende med sin øh, karakteristiske man-bond, yes. og, øh, og så spiller han nemlig meget roligt, og sikkert det ser ikke rigtigt ud af noget, men ja. jeg er fuldstændig enig som en paddelnørd. Mm -hmm. Så øh, hvis man kigger ind i hans shot selection, mm -hmm. hans ro, mm -hmm. så er han en meget undervurderet paddelspiller. Han vi kan også, spille højre han i kan spille venstre side, ja. han er nem at spille sammen med, øh, han er rolig, han er sjov, han er samtidig god til at syge sin modstander, og han vil <laughs> vinde. Øh, selvom at det måske ikke kommer så meget til udtryk, så vil han rigtig gerne vinde. Ja, jo. Så, øh, og hvis Sebastian, han, Sebastian Let Jensen kommer hen til en og spørger, skal du ikke lige høre hvordan det går i dag, så kan du være 100 sikker på, at han har spillet en rigtig fed kamp og vundet. Ja, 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 den det er synes. den er helt sikker. Den har man ja. hørt før. Ja. Ja. Fed bud. Rigtig fedt Eller det første var så so så, -so, men rigtig fedt med Sebastian, synes jeg. Ja, ja. God makker, god Jeg kan jo ikke sige dig, Oscar, fordi du spiller jo samme side, som jeg gerne vil spille i Ja, det det, så, det det. Så, det. Og jeg det. tror faktisk nærmest aldrig, vi har... Jeg tror, vi har spillet én kamp sammen. En helt forfærdelig kamp mod Carlos Zamora og Carlos Rodriguez back in the day. Hvor jeg spiller en, en af de værste kampe, jeg nogensinde har spillet Og sømmer et Valium-bat til, til ja, 3.000 Det var <laughs> <det kan, laughs> en forfærdelig oplevelse Det kan jeg godt huske Altså ja. den vil jeg ikke gå i detaljer med Det Ej. må være din skyld, det er, fordi du ikke ja. spiller så godt men det, det tror det jeg også er. Det ja. tror jeg, det er helt fair ja. Men nu, nu har du nævnt lidt om uh, din forhåndsførelse så måske dit, uh, dit yndlingslag Jeg synes i hvert fald, når der er umf i den Så er den, uh, <laughs> så, så er den altså klasse Er det dit yndlingslag? ja, mm, yeah, det er det nok. Altså, jeg synes, øh, synes jeg, er noget, jeg føler mig generelt rimelig komfortabel med. Problemet er lidt det her med at få taget det ind i kampene. Jeg synes, når jeg spiller en mod en, for eksempel i, i kryds, mm. hvor jeg føler mig meget komfortabel. Jeg ved, at alle slagene kommer til mig, og jeg er ikke bange for at lave en fejl, for jeg har ikke nogen marker. Mm så tør jeg sætte den her ympf i. Ympf er jo det, som, som Gosh Hansen han, han siger, når der er tyngde i volden mere end fart. Ja. Så det vil sige, at der ligesom er noget, den er svær at modstå, den kommer ikke med så meget fart, men der er sådan en bid i den, som yes. man kan sige. Mm -hmm. ikke? Den, er svær, øh, den er svær at holde. Ja, ja. noget som for eksempel Martin Mondrad måske også har, det her spin, den ja, holder sig lavt nede indtil pasfart, men kommer ikke meget ud for glasset. Det mm. vi kalder i københavnsk ympf. Ja, ja. ja det, det, det er i hvert fald det er Gustav ja. Gustav Hansen ordbogen den ja. øh, den dikterer. Ja. Ja. Øhm, jeg kan rigtig godt lide en en forhåndsordlig, og så ellers så synes jeg det hele taget, at jeg kan rigtig godt lide forhåndslag efterklasser. Mm. Det, der synes jeg selv, jeg, jeg gør det ret fedt. Mm. Hvis man kigger lidt... i også før glas, synes jeg faktisk. Det skal ja, sige, det er også du, okay. du har generelt lagt rigtig meget på i Diffen, og jeg synes også, at dit flade spil for Diffen, også før glas, er blevet markant bedre. Ja. Baghånd skal blive bedre, forhånd. Ja, det er altid. altid ja. blive bedre. sådan er det. Det er jo det, der er fedt at mærke din passion, men også din, mm. din viden. Jeg ved også, at du har været på, på trænerkursus, og det er jo også noget af det, man, man mærker i, i boksen, at du har, har et dybt kendskab til spillet. Mm. Øhm, og i forlængelse af det, så vil jeg jo gerne høre, Hvem oplever du der overvurderer sit eget spil. Åh oh, ja, det er altså en... Uh... Vi leder efter nogen, der skal under busen. <laughs> Jamen altså, så vil jeg jo faktisk sige, nu har jeg jo lige uh, fremhævet ham, og så vil jeg måske sige, Sebastian L. Jensen kunne faktisk <laughs> godt være en af dem, som, som overvurderer sit eget spil lidt. Han synes selv, han spiller rigtig, rigtig fedt. Og det gør han også. Øh, men han er også rigtig opmærksom på, at han, at han spiller godt. Mm -hmm. Der er ikke så mange, der kender ham, men, øh, men hvis man nogensinde har snakket med ham, så... Skal, så, man ikke, så man ikke i tvivl i hvert fald, fordi at han har rigtig meget selvstændighed. Men han spiller også super, super godt. Ellers er det jo, er det, ellers er det jo svært. Altså, nu skal man jo passe på med at, at, gøre sig for meget uvenner med folk. Men det er jo klart, at selvfølgelig... Altså, Goss Hansen er jo også øh, efter sine en af de bedste paddelspillere i verden, hvis du spørger Goss. <laughs> Og ja. jeg, jeg synes, jeg synes Goss, han spiller så fedt. men... Øh, men vi har blandt andet den her joke stående med, altså han vil gerne spille en krydskamp mod, øh, Lamperti øh, fra World Paddle Tour og Mi Miguel Lamperti yeah. sølvrev, tidligere ra ranket helt top top verden. Yeah. Er kendt for sin karakteristiske måde at bevæge sig på bostop op på glasset. Yeah. Og en som Gustav Hansen ikke er så glad for. Nej, det er hans absolut <laughs> mindst favoritspiller. Måske Emil Domela og, øh, og Lamperti er de to som <laughs> oh. han, er, han er mest efter. Og også lidt uberettet, især med Emil, synes jeg. Æm, for jeg synes godt nok Emil han spiller godt i øjeblikket. Men, øh, men Lamperti har øh, har godt helt sikkert i siden på. Øhm, og Goss mener jo selv, at han vil, vil vinde 6-0 i en, en cross mod Lamperti Og det, det vil han nok trods alt ikke Selvom han spiller en, en god, god cross, cross Jamen, Jeg tror, han er begyndt at anerkende at han, at han måske ikke hugger ham Sønder sammen Men han siger jo, Han får måske et par games Lamperti hvis han øh... siger, Jeg kan jo ikke se, hvordan han kan break mig Det er det, han siger <laughs> <laughs> Jeg kan ikke se, hvordan han kan break mig Fordi han Okay, du til Goss, han lægger et rigtig tungt pres Med sav og volley, Men øh, Ja men Miguel Lamperti burde nok kunne Ja, sådan tidligere. Der var to i verden på World ja. Paddle Tour, der stadig spiller World Paddle Tour. Ja, det stor, er stor, stor, stor st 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 paddle-legende. <laughs> og når vi snakker store legende og, og kendte spillere, hvem er så din øh, favoritspiller? Nu har jeg faktisk gættet og skrevet et lille navn i mine noter, og jeg glæder mig til at se, om det, om det er korrekt. Men øh, jeg vil egentlig bare stille det nu. Tror jeg. Altså, øh... hvem, er, hvem er din favoritspiller på World Paddle Tour? Jeg tror, jeg vælger at sige Bella, faktisk, på herresiden. Mm -hmm. Jeg synes godt nok også, at jeg har fået øjnene op for Jankas. Jeg synes, de spiller så sindssygt fedt. Og til World Paddle Tour, der så jeg på et tidspunkt... Altså, Jankas har jo et kæmpe temperament lidt ligesom jeg selv har. der kommer, der kommer El chefen altså over på et tidspunkt, og den står, jeg tror, den står 5-5 i tredje afgørende sæt, ind i den her lille, tætpakket hal, hvor Nils og Esben har spillet, hvor der bare er fuldstændig pakket op. Det er sådan en gymnastiksal, hvor der kan sidde 300 mennesker, og der er bare en elektrisk stemning derinde. Mm. Og de spiller mod, jeg tror faktisk, de spiller mod de to spillere, der har stået Nils og Esben dagen for inden. Og det er altså mm. afgørende tredje sæt nu, og nu skal de altså, de skal videre herfra. Og Janker, han laver en eller to uprovokerede fejl og begynder at stå. Og så kommer Bella bare over til ham, og så siger han bare sådan her Mike! Mens han kigger op i øjnene. Mike! Og så var der bare musestille derfra. Der var fuld fokus. Der var ikke mere til eller noget oh, som helst. Nej. De to kan jeg rigtig godt lide, og så synes jeg faktisk også uh, Gemma 3 er også uh, på på damesiden. Jeg synes at det det er hende. det vi har noteret. Det er altså hun er hun er for sej. Uh, jeg mødte hende nogle gange op til til World Palace og hun ser sur ud. Uh, det må jeg sige. Det var ikke uh, jeg overvejede lidt for sjov at få taget et billede med hende og sende det til Carla Rodriguez, som jeg tidligere har skændes om hun mener at Alejandra Salazar er langt bedre end Gemma, og det er derfor at Gemma er så god. Og jeg mener lidt det modsatte. Jeg synes både uh, Salazar og Gemma er fantastiske. Mm og de, danner, de danner jo par har gjort det gennem længere tid og, ja. og, og er sådan lidt en, en klassisk venstreside-spiller som er Gemma kontra en klassisk side spiller mm. Salazar ja. og det ligger måske også lidt i debatten med Carla som ja. er side spiller og der er som en venstreside-spiller ja præcis lige præcis men det jeg har sagt om Gemma og det synes jeg faktisk også altså hvis man skal øh, hvis man skal lære noget som en mand i danspaddel som ikke er måske jer to, som virkelig er helt oppe i den ultra-elite, så synes jeg, at Gemma Trieri er et godt sted at kigge hen, fordi det er en mere realistisk måde at spille mm, på. Mm. Hun kan 16 bolden ud, hun har en god vibrer, hun har et solidt grundspil, hun bevæger sig godt, hun har fantastiske mm. volleys, øh, men det er klart, altså hvis du gerne vil spille som ligesom Kueo eller Tapia, jamen glem det, det kommer ikke til at ske. Det er kun de to, der kan spille på den måde. Hvor jeg synes, der kan man lære langt mere af Gemma 3 for eksempel. Det kan jeg i hvert fald, jamen, jeg vil gerne spille som hende. Det er, så fedt, det er så fedt, du siger det, fordi der er mange, som du siger, der går lidt med den her urealistiske fornemmelse af, hvad man kan opnå, og, som, og Tapia, der står med røven i glasset og kigger den ud. Oh det er så svært at lære. Det er noget naturtalent, hvor man kan sige, Gemma ligner noget, der er lidt mere indarbejdet og hard-worked. Ja, og generelt, kvinderne kan man, kan man lære rigtig, rigtig meget af, fordi de spiller lidt mere realistisk. Ja, ja præcis. og enig og forlængelse til det, du siger før med Bella og Yankas, så er det jo et relativt nyt par, og noget, vi savnede fra Bella, var jo den her energi, mm -hmm. og den har han virkelig fundet mm -hmm. sammen med Yankas, og Jankas jo også kalder ham Abolita, som jeg mener Carla Rodriguez oversat til Bedstemor, eller yeah, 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 yeah. Og de, de har jo en helt fed energi sammen, yeah, yeah. og da Janka spiller et stort point til Danish Paddle Open, der er han altså også lige ude med hænderne og vise, at uh, på de vigtige point, der har jeg big corona. Ja, ja, ja. Det laver han ud til publikum, op til sin far, der sidder, eller onkel, der sidder. Jo, faren, der sidder ved siden af os, der stod han og lavede gestikuleringer op til. Ja, ja. ja det var fedt. Ja. Ja, men jeg sagde også, jeg sagde også til øh, Carlos Rodriguez, spillede faktisk øh, vores, ja, jeres mm. ven fra, for Movie Game, også min egen, spillede en turnering med Jankers kæreste her i sidste mm. weekend, og der mødte jeg også kæresten der, og sagde også til hende, at øh, både fortælle om den her historie, med, som, som, jeg lige har fortalt her, det griner hun også meget og jeg sagde også, at han spiller godt nok godt, han er fandme ved at blive god, jeg tror virkelig, at Jankers kan, nu komme I med jeres forudsigelser altid, men inden for den næste års tid, sky's the limit for den her mand her, jeg tror, han kan blive en af de absolut bedste i verden. Altså ja, virkelig. Interessant, ikke? spændende. Øhm, du har nogle fede tekst, og den der, den, den, den skal jeg lige marinere. Hvis, Hvis, jeg han skal have styr på det mentale, men, men mm. jeg mener vidt lidt, at han har nærmest, hvad der kan... Altså, han kunne blive lige så god som LeBron. Det tror jeg. Og jeg tror, at det her markedskab med Bella har været lidt inde på tidligere, er rigtig godt for ham. Jeg har en, der kan holde ham lidt i kort snor nogle gange, okay. fordi jeg har synes, det er blevet lidt vildt og lidt øh, op i er, hvad han har lavet før, i Angers med sine tidligere marker. Så øh, det klæder mig at have en, øh, han chef ved siden af, der, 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 der styrer ham lidt. Ja, nu går vi videre til de spørgsmål, vi har fået fra lytterne. Mm. Og et af de spørgsmål, som jeg tænker faktisk er relevant for os alle tre, nu vil jeg starte med at stille det til dig, Oscar. Mm. det er, øh, hvor mange timer øh, paddel vi træner på nu og hvordan vi ligesom får det til at gå op. Mm -hmm. Fedt spørgsmål til whoever har stillet det. Jamen, hvad lander vi på? En 7 timer på banen, vil jeg skyde på, cirka. Øhm, før har vi haft en struktur, der hedder en teams træning på banen mandag, to tirsdag, en onsdag, to torsdag, en fredag. Så ligesom hedder sådan 1-2-1-2-1. Øhm, vi har haft noget holdtræning sat op tirsdag og torsdag, hvor vi har kørt meget gruppetræning med fokus på boldsikkerhed, kan vi jo sige. Mm. Hysses long distance running, <laughs> som han kalder det, hvor det er bare er rigtig meget fokus på at være boldsikker, få bolden ind, få bolden ind, spille klogt. Han prøver at og lære os, at vi ikke kan spille hurtigt øhm, i en lang træsatskamp i tre timer i træk. Det er umuligt. Så, ja, og øh... måske endda også øh, flere kampe på få dage. Præcis, og her præcis. snakker vi om Hysse, hyse med Mette ja. landstræner på det danske Herrelandshold, mm. og også øh, træner en gang ugenligt i Record Club Club ja. så en træner vi, øh, vi alle tre kender. Og så skal man jo vide, at når vi snakker om så mange timer, og måske også arbejde udenfor uden for banen, mm. øhm, så har vi jo alle tre lagt vores liv om, så vi arbejder inden for paddle. Mm -hmm. Det er jo noget af det, der gør det muligt at ja. bruge så mange timer på banen, ja. og måske også nedsætte omkostningerne ved, ja. ved jeg ved ikke, hvor mange timer spil. Nej, ja. det er det, jo det. Altså hvis man skal ud og, og betale for det, og samtidig hvordan, så skal man jo have et af de her jobs, hvor du har sindssygt meget fleksibilitet, fordi ja. det er jo kun midt på dagen, der, der er baner at få for, ja, ja altså ja. hvis du vil spille så meget, som, som vi gerne Præcis. vil. ikke. Enig? Og så øh, de 1-1-1, en, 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 jeg snakker om, en times pas er, er tit med eller altid med Mark i spidsen som træner, og der er vi lidt mere fokus på teknik, hvor de andre der er mere spilbaseret, så går vi lidt mere i dybden og nørder med, med teknik. Så sådan tre teknikpas og to mere spilbaserede pas, sådan til så plejer min uge ud. Præcis, og så der er der jo muligheden for det, når det teknik eller mere individuelt og det efter den enkelte spiller. Ja. Og der er det jo selvfølgelig anderledes i gruppetræning, og sådan skal det jo også være Klar. et eller andet sted. Klar. Et andet spørgsmål vi har fået, det er jo også det vil jeg stille til dig, Dani, du står som centerleder i Radio Club Kløver, så du møder en masse forskellige spillere. Jamen, hvilke sportsgrene kommer de fleste spillere fra? Og du kan måske svare lidt generelt, og også når det ja. kommer til elitespillere. Ja, altså jeg vil sige, hvis, hvis man siger at de fleste spillere, det er fandme svært at sige. Altså ja. så er det, jo, det er jo nærmest den mest populære sportsgren i Danmark. Så er det måske fodbold eller noget i den stil. For jeg synes ikke, det er fordi, man bare siger, at det er kun tidligere tennisspillere, der begynder at spille padel. Mm. Så det er simpelthen det er all over nu. Nu er vi på så mange spillere. Men det er, typisk, det er jo typisk nogle folk, der har spillet noget bold før. Selvom padel er en nem sport at komme i gang med, så tror jeg, det er noget som folk, der har dyrket noget sport, noget konkurrencesport på en eller anden måde, bliver bidt af. Det var også det, der var med mig selv. Jeg har spillet alt muligt forskellige idræt, øh, blandt andet også tennis, øh, men jeg har savnet det her med at konkurrere. Det her med at være og føle mig lidt som et, som et, barn igen, og glemme tid og sted, og have noget, man går op i, og man ligesom er passioneret omkring at blive bedre til. Mm. Øh, men det er klart inden for, og det tror jeg også, vi, det er et, et, et spørgsmål, vi ofte får på stream, når vi, når vi dækker turneringerne, hvilken sportsgren kommer de fleste elite udøvere fra? Og det er klart, vi har kun, tror jeg, i mit lille øre stort set, som kun kommer fra paddel i elite-miljøet, men det er tennis. Du har selv spillet tennis, mm. Niels Gaiu har spillet tennis, Esben Hes, Olesen, tennis, Oscar, tennis. Listen er lang af, de ja, her tennisspillere. Ja. Og så har vi nogle få, som blandt andet kommer fra, fra hvad hedder det, brortennis, for eksempel Martin Mondrad, Vi Skov, uh, Gitte Haxen fra badminton. Uh, der er også nogle få badmintonspillere, der har en, en ordentlig hammer med sig. Uh, det har Gitte Haxen ikke. Hun har så altså mega meget finesse og, ja. og alle mulige vilde boldkunstnere i stedet for. Men jeg tror, at tennis, jeg ikke tror, jeg ved, tennis er den sport, som man nemmest kommer over til Paddel med. Hvis man skulle sige, at Paddel var to sportsgrene, man kun må vælge to, så er det nok squash og tennis, og så er det måske 80%, tenis, 80 tennis, 20% squash. Mm -hmm. Mere eller mindre. Det er klart, at Paddel er helt sin egen ting. Men ja. Det synes jeg, at ja. forklaring er meget enig med i den, i den betragtning. Nu har vi snakket om, hvor spilleren ligesom kommer fra, men øh, det vil jeg stille til at begge to det her. Hvor mange spillere oplever I for træning og gør det kontinuerligt? Det har vi en af lytterne, der har spurgt om. Mm -hmm. Jeg synes, at dem, som virkelig rykker så meget, er dem, der får træning. Altså stort set i hvert fald altid. Vi har blandt andet, Rai Lekic har vi også, har jeg flere gange rost, og jeg ved også, at I har haft rost om her i, i podcasten, får sindssygt meget træning, arbejder meget med sit spil, bliver bedre og bedre. Mm. Det er typisk det, vi ser på dem, som bliver rigtig meget bedre. Det er jo det samme med dig, Oscar. Du har spillet i to år, og på se, hvor langt du har rykket allerede, men du har også fået træning hele mm. vejen igennem. Mm. Jeg har også selv haft perioder, hvor jeg har fået en del træning, og det har også udviklet mit spil rigtig meget. Jeg er måske gået en lille smule stå nu, men det er også fordi, der har sket lidt for mange ting, der gør, at jeg ikke har fået træning. Mm -hmm. Man kan godt udvikle sit spil selv, specielt hvis man har en, en know-how omkring, hvad man skal øve sig på, men det hjælper så meget med at få noget træning. Ja. Det er simpelthen så meget værd. Hvis du gerne vil være god til paddel, i stedet for at spille en ekstra kamp om ugen, eller to ekstra kampe om ugen, få noget træning. Mm -hmm. Altså simpelthen arbejde målrettet med de spil, fordi du har brug for at få nogle professionelle øjne på, så du ved, hvad du skal arbejde med. Mm -hmm. Og det skal være kontinuerligt. Det her med at få træning en gang hver tredje måned, det giver marginalt, men det skal altså være lidt mere struktureret end det. Um... Og det kan selvfølgelig, det kan selvfølgelig være, man øh, træner på, men der kommer faktisk øh, her over sommeren også en video fra os, fra paddelnørderne, til hvordan man kan træne, uden at man nødvendigvis behøver at købe øh, en træningsteam. Det kan blandt andet være en med en marker. Det kan være med boldmaskinen. der er flere forskellige øh, måder at dygtiggøre sig på på en, øh, en pallopan. Præcis, men jeg vil dog sige et godt sted at starte, inden du gør de der ting der. Det er altså, at du får en coach, til at fortælle dig, hvad skal du arbejde med, hvad er dine svagheder, hvad er dine styrker, mm. og så kan du tage ud og selv træne. Og det er jo også det, som jeg håber på, at jeg selv gør. Jeg, jeg træner jo stadigvæk, øh, det er jeg prøver at få noget feedback fra nogle forskellige folk, og mm. købe noget undervisning selvfølgelig, betale for det, og så arbejde med det selv, øh, fordi man har brug for at få nogle øjne på. Ja, og så synes jeg, som jeg har nævnt før, at lidt træning. Men som du siger, fast, det kan være en gang om ugen. Lidt træning kan virkelig løfte dit spil rigtig meget. Så, så, så en lille investering i lidt træning kan virkelig gøre meget for dit spil og åbne nogle helt nye døre i paddel og gøre sporten Ja, præcis. 10 gange og sjovere, og hvis hvis du perspektiverer tilbage til at da man gik til fodbold eller til tennis eller noget. Det var heller ikke fordi man bare mødtes tre gange om ugen og spillede kamp. Nej, nej. Altså, man, hadde, man havde jo undervisning, og så kan det være, at man spillede kamp de sidste 15 minutter. Ja. Og det var altid det, man helst ville, for det var skide sjovt. Men man udviklede sig jo mega meget, fordi man fik den her træning. Ja. Og det, det er det, der skal til, hvis du skal blive rigtig, rigtig god til noget. Og jeg synes, jeg kan se flere og flere for træning. Nu træner Fildvildt. jeg selv en gang imellem, og nogle gange kan jeg ikke få en kur i Racket Club, på trods af, at der er fem boldkur, fordi der vitter lidt bare på alle okay. banerne af træning. Ja. Altså øh, flere og flere for træning, og det virker som om flere og flere bliver bidt og vil dygtiggøre sig, så det er mega fedt at se. Ja, jeg, jeg, er helt enig. Et andet spørgsmål, vi har fået, det er i forhold til det, der hedder charity eller velgørenhedspaddel, oh, ja. vi, har været, vi, har været lidt inde på. Og det dækker over, når man ligesom måske mere spiller en kamp, på grund af sociale årsager end af spillemæssige årsager. Og der øh, vil jeg jo gerne øh, starte med ligesom at uddybe, hvordan vi, øh, hvordan vi håndterer det. Og det handler jo også noget om at finde ind i en forventningsafstemmelse omkring den givende kamp. Mm. Hvad er det, jeg er her for? Er det for det sociale? Ja. Kan jeg sætte mig selv nogle målsætninger øh, omkring at lave få fejl, og spille mere aggressivt, spille de to første bolde flade? Det er jo sådan noget, man kan gøre, hvis man spiller med spillere, der måske er under ens... Øh, mm -hmm under ens eget niveau. Jeg kan endda sige også nogle gange, at øh, jeg skifter fra højre til venstre, hvis jeg vil øve nogle specifikke ting. Og det, det, kan ske, øh, hvis det er lidt lavere niveau. Nu griner han derovre, ikke? fordi han føler, at han, ja, han, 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 ja, han, han, han har slået mig en gang i, i venstre side. Jeg tror, jeg, jeg tror da, da. faktisk, at Oscar så noget forleden. Ja, det Hvad kan jeg love for, at jeg gjorde. Jeg får så mange hug, øh, så mange hug af Mark for at tage min hånd op ad væggen, eller op ad glasset, når jeg spiller, fordi han synes, at det ser så dumt ud, og det er så unødvendigt. Jeg tror, jeg ser tre bolde fra hans kamp forleden, og i to af dem, der lopper han og skynder sig at tage hånden op på væggen, <laughs> da han har rykket over i venstre. Så øh, ja. Det kan noget. Jeg har faktisk også selv begyndt at gøre det meget, det her med det ligesom se. at skubbe lidt fra ja. på væggen. Det synes jeg altså giver noget ekstra, ikke? Men det, det jo er jo det her, når man er over i venstre side, man fylder lidt mere, end man gør i højre, ikke? Altså vi er lidt, nogle lidt større mennesker, kan man sige. Så en gang imellem må man altså lige støtte sig til glasset og lige, lige skubbe fra, ikke? Det hedder jo, det hedder jo en Oscar Sepper fra nu af i, i, i Club, når man virkelig skubber fra med hånden, eller når. Over overdramatiserer, når man går ind i glaset. Når man bliver savet ned i tid og kommer og lopper, og så vælter ind i, uh, ind i bagvæggen. Ja, den ja. har vi set før. Ja, det er en det, Og der skal man altså huske, at man, man skal kun gøre det her, hvis man spiller på glasbaner. Fordi jeg har også jeg har ofte... Jeg kan rigtig godt lide at gøre det samme det her med, at man, man tager en bold, man er på vej tilbage, og så kan jeg faktisk godt lide at bruge glasset med min ryg, hvor man skubber fra og på et tidspunkt der var jeg nede i Madrid på sådan en starvetur med Allan Larsen uh, og der har de altså uh, <laughs> der har de altså betonbaner uh. og det gør jeg på et tidspunkt der og det føles simpelthen som om at hele min rygsøjle den den kvæses sammen i et altså jeg har aldrig oplevet noget lignende det gjorde så ondt den der betonmur den giver uh. sig altså ikke så meget wow. som en millimeter uh. Uh, det er altså nogle helt andre baner det er jo de traditionelle padlebaner som yeah. faktisk er lavet af hvor er lavet af beton mm. og de er faktisk også siderne lidt anderledes hegnet er på en anden måde og så videre Det er meget meget bedre de nye paddlebaner <laughs> og okay. der skal jeg altså ikke, i skal sige med ikke bruge glas til at skubbe fra på <laughs> hvis det, hvis det er lavet beton. Det, det er altså... Øh, det, ja. er, det er et, et, et rigtig godt tip fra, øh, ja. fra Daniel Sønderby, og, ja. og i forlængelse, det kan vi jo sige, prøv at tage til Spanien, opleve mm. den øh, paddelkultur, der er dernede, det er helt fantastisk, og man får lov at se spillere med stor mave, med gammel bat, spille sindssygt solid paddel, ja. og man skal passe på med, hvem man udfordrer. Ja. Øh, det kan godt være, at de ser dårlige ud i indslåningen, men øh, man får altså et 22-meters lop og stå og kigge direkte op i den spanske sol. Ja. Altså, synes jeg synes, at det er sjovt at se eller? Man kan sige, wow, vi er lidt forkælet i Danmark nogle gange. Når man kan klage over i kløveret, og der er for varmt, eller, og ruderne er ikke pudset. Er der sunshine nogle forhold, de nogle gange spiller under enig. i Spanien? Hele enig. Hele enig. Da vi var i Spanien og var, var der på hotellet, vi skulle lige ind og slå lidt, og så går vi ud til hotellet og Der vokser jo græs på banen, og ukrudt på banen. Og, og det er jo bare sådan, sådan spiller folk bare nogle steder i Spanien. Ikke? Vi, kigger, vi kigger, vi skal lige varme kicksmaschen op. Ja. Vi kigger, eller Oscar. Nej, Oscar, Alex kigger. Jeg, jeg kigger faktisk rigtig fedt der. Ah, okay. og, det, og, og, og det er der faktisk lidt video med. Var det den ned. der solnedgangsvideo der, hvor I lige tror Jeg tror, det har, set den. Jeg tror det har set den. Det, der har det, der er skørt, det er, at øh, det tager os faktisk lidt tid, før vi lægger mærke til, at sidevæggen, og der, hvor hegnet er, som jo normalt skal være 3 meter, mm -hmm. det faktisk er faktisk 4 meter. Ja. Mm -hmm. Så det her med, at man, man oplever baner, hvor det er beton, hvor hegnet har en anderledes øh, højde, hvor at netstolpen ikke går hele vejen ud til banen, så man kunne slå den rundt om ja, netstolpen, ja. når man slår longline. Helt vildt. Og der er vi forkælet i Ja, der er vi meget, meget, meget forkælet i Danmark. Ja. Jeg har jo øh, et sidste spørgsmål, som vi skal igennem. Øhm, jeg har faktisk to, men det første, synes jeg, er det sjoveste. Hvorfor skubber Oscar Sepper til sin marker undervejs i kampene? Er det, fordi de er uvenner? <laughs> Og her der snakker vi om øh, din marker jo, Richard Manchon. Ja. Og det, det har jeg også observeret. Hvorfor er det, du skubber til ham, eller tager fat i kraven og ryster ham? Det er mest ham, der tager fat i min krav, og så skubber jeg ham. Det, det er sådan, den, den, den plejer at være. Get der of my face. <laughs> <laughs> no, men det har jo noget at gøre med, at øhm, jeg trives rigtig meget, når der er god energi og god tænding på banen, som man måske er mange, der godt kan se. Og øhm, Nogle gange så siger jeg til Richard, som, øh, som ude for banen er en meget stille fyr, at jeg har brug for, at øh, der kommer lidt gnist på banen, når vi spiller. Og, det skal jeg ikke sige meget mere end to gange, så får jeg altså reddet i kraven og får at vide, come on, come on now, come on now, come on. Men det er jo noget, han har arbejdet på, fordi han, sindssygt, sikker. han har været stille til at starte med, og det helt synes sikker. jeg godt, det var en udfordring i nogle af de første turneringer, vi så jer sammen, at der ja. var han simpelthen, altså han kunne nærmest gå ned i sin egen zone og mumle lidt for sig selv, og det, det er sgu svært at hive sig selv men, op der. men, Og helt forståeligt, han skulle lige lære kulturen at kende, og hvordan agerer vi, og hvordan agerer ham og jeg sammen på banen, men ja. han er blevet meget mere loose omkring det, og nu Tør han at gøre sådan noget og gå og hive mig i kraven, og jeg skubber til ham for at sige, kom nu, nu skal vi sgu i gang, og nu skal og vi have den her jeg synes. Og hvis, jeg synes og, hvis, det... og hvis I får et break, så kan jeg også sige at nogle gange, når man sidder på trænerbænken, så spurter han ud af døren. Det, er bare præcis, det, <laughs> det var præcis det, jeg skulle sige. Det var præcis det, jeg skulle sige. Jeg i timen, og han og kigger kæft, mig dybt dyb, dyb i øjnene, og så råber han bare. Vamo, vamo, vamo! Ja. For, for to år siden, øh, hvor I slår Niels og Esben, og I, ja. vinder, første set, nej, umske, I vinder andet sæt, øh, ja. efter ja. at have tabt et tæt første sæt. Mm -hmm. Og det er meget sjovt, for jeg ser lidt dig som lederen i det der, og han følger meget efter. Der er en video, hvor du løber ud, og man kan bare se, at Rikard kommer bare løbende direkte ud efter. Og kæft, ser det sjovt ud. Og, og Niels, han, sådan, han bliver forbipasseret, og jeg er to, der kommer sådan spurten ud af døren for ham. Og han tænker sådan, hvad fanden er det, de der to idioter ja, ja. laver? Ja. Øh, men, øh, men ja, det er ret fedt at se. Men det er en måde at udstråle energi på at øh, styrke på, at nu, nu vil vi det, og nu er vi i det sammen, det her. Så vi er ikke vi er gode venner, bare roligt. Oh, det, er det, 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 er, det er jeg glad for at høre. Det ja. tror jeg sikkert også lytterne er. Ja. Det sidste spørgsmål fra lytterne i den her omgang, det går til dig Daniel Sønderby. Du har jo stået som et tårn og kigget over de seks baner på kløver mange gange. Og hvad er det sjoveste eller mærkeligste du har oplevet på banen? Oh, ja. Ej, det, det er jo svært at blive sat on the spot på den der måde der. Um... Men, men jeg tror faktisk, måske kunne det være, altså en af de fedeste ting, jeg har oplevet for nylig, var faktisk den, den kære Gustav Hansen og Richard, der spiller en kamp sammen. Øh, og Gustav har haft nogle udfordringer med sit spil i forhold til, at han spiller meget på sin egen måde. Han er rigtig, rigtig svært ved at, hvad kan man sige, tilpasse sit spil, fordi han har en måde at se spillet på. Øhm, og der spiller han en kamp mod Mons, og jeg kan ikke huske, om det er dig, eller hvem, hvem pokker der han spiller med, men de vinder altså det her første set, og man kan bare høre Goss, han er helt oppe på han står og bare og råber, man chung, man chung! <laughs> og det råber han altså bare, det hele den halv, eller sådan, what is happening with Goss, is he angry? Og han er bare, altså han er i fuld ekstase, og han kommer bare op efter, sidder i hans lange joggingbukser, drikker sin pineapple state, og han har bare det største smil på læben. <laughs> og når du siger lange bukser og pineapple state, så gætter jeg også på bare overkropen. Ja ja, præcis. Det er implicit, Ellers, ellers så kunne det faktisk være den selv samme Gustav Hansen til final four sidste år i Racket Club, og der er blevet lavet et helt stort setup, og der, Jan Larsen laver streaming, og der er ølbod ude, og altså Jakob Østergaard er ude, og det skal bare, alt skal være i orden. Øh, men Gustav Hansen har selvfølgelig glemt sit spillertøj, så han vælger at varme op i bar mave. Og det er jo ellers noget, som er fuldstændig bandlyst i Racket Club. Vi, altså folk må ikke spille i bar mave, men Gustav Hansen må selvfølgelig godt. Så han står der og, og varmer op i bar mave. Det det Ej. kunne godt være. Og ellers er der selvfølgelig en masse andre sjove historier, men, øh, men, men ja, det er nok lige det, som der lige ligger ja. mest på net henne. Men når vi ser bare overkroppen og bare mave, så er det selvfølgelig stadig med sit øh, album rund, yeah, yeah, rundt, Om det højere, yeah. rundt om den højre albu. Ja, altså, altså Gustav har jo desværre haft en arm, som har været i stykker i meget lang tid, fordi han, han træner så sindssygt meget, som han gør, og han har døjet utrolig meget med tennisalbu. Øh, og for eksempel nogle gange, Gustav og Oscar har jo sådan et lidt far-søn-forhold, øh, og, og han Gustav elsker at spille med Oscar, specielt efter Oscar er blevet efter min mening, bedre end Gustav er. Det, det, kan vi godt sige. Det, det er du. Øhm, og så nogle gange, så har vi været ude at træne, og der er øh, efterfølgende, så Oscar spørger også. Hey, har du ikke lige tid til øh, lidt, hvor du er fremme, og, og, lidt, hvor, hvor jeg er tilbage, og Gustav har bare siddet. Han har bare siddet med armen og haft så mange smerter. Han er bare, ja, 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 ja. Og så binder han det her armbind sammen. Han strammer det, som om, at han skulle have amputeret armen, og han laver bare sådan nogle ansigter, og så er han bare klar til at spille igen. Og, og man kan bare se, hver gang han slår overhead, han, det er ligesom sådan frygten for, han ved, hvor ondt det kommer til at gøre. Og så, så slår han til Uh, det er så altså, utrolig, uh, ja, det det er det svære utrolig utrolig sjovt. Det kan I ikke lade være med Grindal, ja. når af, når jeg ser det. Jeg Nej. elsker dig, elsker dig, Gustav Hansen. Du er ja, en kæmpe stjerne. Stjern. Det er jo det er jo en en kæmpe helt for for os alle tre mm -hmm. og paddelnørderne som koncept og som podcast var jo også med tanke på en hyldest og en homage mm -hmm. til til den ultimative paddelnødt mm -hmm. Gustav Hansen. Ja. Uh, og derfor så skal vi snakke lidt om uh, om ham faktisk. Ja. Nu har du nævnt nogle uh, få anekdoter, men uh, vi håber jo meget på i sæson 2 at få Gustav forbi, øh, forbi podcast studiet. Det mm. kan jo være at mange mange kender ham som pokerspiller, men øh, vi kender ham altså som øh, paddle øh, paddle -agende. Og den første, okay. første anekdote øh, jeg vil fortælle, det handler om da jeg var relativt ny i spillet. Og jeg trænede med Gustav øh, flere gange om ugen. Jeg var ligesom igennem Gods skolen med no mistakes og lille forberedelse <laughs> og små skridt som vi som vi elsker og sætter pris på. Ja. Og, øh, vi skal selvfølgelig træne single, vi skal have så mange slag, det skal være så hårdt og så intens som måde muligt. Vi træner en time, slutter af med som sagt lidt single, og jeg får vundet det sidste set og Gustav han, han kigger på mig. Vi fortsætter mark. <laughs> Stiller han sig op på øh, trappodiet i Reggae Club Kløver, råber op, vi skal have en time mere på, <laughs> på CC. Ja, vi spiller så en time mere det bølger frem og tilbage. Jeg ender med at tabe det sidste sæt i team 2. Jeg kigger på Gustaf. Jeg siger, vi tager en time mere. <laughs> jeg spurgte op på toppen af podiet igen, råber. En time mere på CC, plus to pineapple steak. vi spiller, ender med, at vi spiller i tre og en halv time single. Ej. Helt crazy. Jeg har aldrig været så træt bagefter. Uh, yeah. Det er så sindssygt Og så er det så vildt at tænke Det er en normal dag for godt. Ja, han spiller han jo er... gerne fire timer Og han har jo nok lige spillet to timer Inden han er begyndt at træne med dig For det, det er det, det vildeste ved det Det er jo han tager ud lige Og står på boldmaskinen en time eller to uh. Og så træner han måske to timer med eliteholdet Og så spiller han lige halvanden time efter det, ja, det Altså det er det. fuldstændig vanvittigt. Ja, ja han er crazy Det er helt vildt at der er mange der ikke ved At han har investeret enormt mange, meget tid Ressourcer Energi i min paddleudvikling, mm. og da jeg startede, og også i din. Helt sikkert. Og det, det er jeg ikke sikker på, at der er så mange, der ved, at, mm. øh, at det vil han altså rigtig gerne dele ud af, men han vil kun dele ud af sin passion, hvis man har samme ild i øjnene som ham. Mm. Og det er en klar øh, betingelse, og det synes jeg egentlig er helt fair. Og det synes jeg også bestemt, og, og noget han er også er god til at sige, hvis han ikke er tilfreds med. Jeg har da haft nogle gange, hvor jeg ikke har været super oplagt og spillet dårligt, og og været negativ og opgivende, så har han bare sagt, så, så skal vi bare stoppe, siger han. Ikke? Og det synes jeg kun er færre, fordi ellers er det spild af hans tid. Så... Ja, også fordi han tager jo ikke noget for det her. Præcis. Typisk er det det modsatte. At han ja, det han booker banen, betaler for banen, og så træner han dig. Ja. Det skal så siges, at han får også en masse slag selv. Altså han er ikke en, en træner, som står og giver teknisk feedback. Aha. Han er en træner, som spiller med dig. Ja, mm -hmm. og, ja præcis. Og med alt, hvad det indebærer, både af gode og, og negative ja. ting. Men øh, det var min øh, tre-en-halv-times-single-anekdote. Tre, ja. Hvad har du, øh, Oscar? Jamen, øh, jeg er ikke sikker på, at vi nåede tre en halv time, Goss og jeg. men det var nok noget nær. Det, det var nok omkring tre timer, da vi i øh, Final Four's sidste sæson spiller i Paddelstar, Og vi spiller final. Godt, og jeg, vi skal spille den tredje afgørende kamp øh, mod Paddelstar mod Bjerghus og Engsted. Og... Øh, sindssyg kamp. Jeg kan ikke huske, hvem der vinder hvilket sæt, men vi kommer i hvert fald ud i tredje afgørende sæt af bagud. I set. Vi har vundet første sæt. Vi vinder første yeah, sæt. Right. Det er rigtigt. Ja, falder i kadence i anden, taber anden sæt. Og så er vi bagud 3-5 i det tredje afgørende sæt om Danmarks mesterskab. Ja, Goss, han ligner en vingeskudt fugl. Altså, han, han er fuldstændig opgivende i sit kropsprog. Altså, jeg var helt sikker på, at I havde tabt den der kamp. Der var no way back. Ja, ja. ja det, så, det så lidt sort ud, men vi opgav ikke håbet, og Goss, uh, jeg synes alligevel, at han får holdt godt niveau gennem kampen. Det kan godt være, at han ser, ser, ser uoplagt ud og sådan noget, men får spillet... Øh... Men, men det er som om, der sker et eller andet der omkring ved 3-5. Mm. Han begynder at spille på den måde, som han har gjort i sit normale træningsniveau. Mm. Altså han begynder at gå frem og tage volley og spille sindssygt godt i, ja. i flipper en eller anden switch. Ja, og vi, øh... men jeg tror også, vi får lige momentum skifter, da Bjerghus får, får ramt et par uheldige slag, og vi lige pludselig får to gratis point. Om så kan man lidt lettere se lyset på hende. Det er klassisk også, ikke? Altså et par gode tips fra bænken, og så lige pludselig så flipper matchen. Et ja, eller jeg tror, jeg tror havde sad og coachede. det. Var, Nå, ja. <laughs> og så øhm, ender det med, at vi får tvunget det her tredje sæt ud i en tiebreak. Og ender med at vinde det danske mesterskab. Og eufori af en anden verden. Jeg var så glad, jeg var så glad, så glad. Og der er video af, jeg går over for at kramme Gos og Gos holder sin ene arm ned langs siden, han ikke kan bevæge, og så krammer mig lidt med den anden arm sådan her. Det var flot, flot klaret, Oscar. Og vi siger tak for kampen, og på vej ud, der kommer alle spilleren fra Racket Club løbende ind og siger tillykke og kaster sig om os, og alle er så glade. Og så kan man se i den her video, vi må næsten have smidt den op på Instagram, så folk kan se det, at Gos kommer traskende ud af banen, stoneface, og siger, jeg må aldrig lave en fejl i dansk paddle, siger han. Han synes, at øh, han spiller for fedt til, at han burde lave en eneste fejl i dansk padel. Og det fortæller jo lidt om hans, øh, om hans mindset. Og det ja, er jo ikke kun og mind mindset og perfektionisme. Mm -hmm. Sikkert ikke kun i forhold til paddle, også i forhold til poker. Jeg men for alt, hvad han sætter sig for, ikke? Enig, men også i forhold til trænergærningen. Og mm -hmm. da, når vi kommer til, vi vil have en anekdote mere fra dig, Daniel, så har jeg simpelthen bare noteret en overskrift, der hedder Reikos søn. <laughs> ja. og, hvad, og, hvad, dækker den øh, Jamen det, altså, over? For lige at, gøre Oscars historie færdig, det han faktisk mm -hmm. siger, det er, at siger han ikke, jeg må ikke misse i dansk paddle. Jeg må Ja, ja jeg må det aldrig mis. Ja, ja. Og fordi det er jo det ord, som Goss han bruger så meget. Det er jo blevet sådan en legendarisk ting at sige, når man skal på banen. Kom, ingen mis. Uh, og på et tidspunkt, så uh, Goss har været ude at træne med Oscar en hel aften, tror jeg. Og Oscar har valgt at tage hjem, fordi han har spillet tre timer nu med Goss. Men, uh, men Goss, han bliver, de skal spille noget turnering dagen efter. Og han bliver, han skal lige slå lidt mere på boldmaskinen. Armen skal have lidt flere skal ja, lidt flere tæsk på banen. Øh, og så på et tidspunkt går boldmaskinen ud, der er ikke mere strøm på, og Reiko kommer ud og skal spille en kamp, og han har sin søn med. Øh, og sønnen har aldrig nogensinde prøvet paddle før, og Goss skal selvfølgelig lære ham at spille paddle, fordi nu er der en ny prodigy, der ligesom kunne, kunne lære sig op. Øh, og de står der frem og tilbage, og så videre, og så videre, og på et tidspunkt så sætter, siger han, nå, nu spiller vi op ad glasset. Kom, 20 gange træk. Ja, nice, nice, nice. Og så laver han en fejl, og sådan siger han, ja! Det må du aldrig misse. Det må du ikke misse. han står bare til en 8-årig dreng, der aldrig har spillet paddle for før, der for laver en mistake, og så er det bare, det må du ikke misse. Øh, øh, okay. Der så er han ærlig på den måde, at sådan, det, det synes han skulle være for dårligt. Øh. Det kan godt at du ikke har spillet før, det kan godt at du er 8 år gammel, men det må du simpelthen ikke misse. Men men han, han føler filosofien i hver en ja. celle i hans krop. Ja. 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 Og er øh, genial. nu kommer vi jo så til afsnittets rant. Det, det ved jeg ikke, om øh, Goss måske også skulle lytte efter. Det kan, jeg ikke, det kan jeg ikke afvise. Men en ting, der kan gøre mig rasende, altså få mig til at eksplodere både som træner og som spiller, det er, hvis jeg hører efter en kamp, ej, min marker han spillede så dårligt. Det var min markers skyld, han laver for mange fejl, og han spiller skidt, eller ja. eller også undervejs, hvis man ser det her opgivende kropsprog, i retning af, af markeren, når der bliver lavet en fejl, det kan jeg slet ikke holde ud. Og det er jo blandt andet også i forlængelse af det spørgsmål omkring Charity Paddle, eller når man spiller nedad. Mm. Jamen øv nu, for eksempel at være en god marker. Mm. Har I oplevet en dårlig marker, eller selv været en dårlig marker på et tidspunkt måske? Ja. Yeah. Begge dele, for mit vedkommende <laughs> ja. i hvert fald. Altså, jeg vil ikke sige, at Goss er en dårlig marker, men han er en krævende marker. Han øh, har, som du siger, sin måde at spille på, og vil meget gerne have, at man følger den, og kan til tider godt øh, lave nogle ansigter og have et kropsprog, der indikerer, at han er lidt træt af det hele, hvis, øh, hvis man ikke lige øh, gør som ham. Men, men øh, i sidste ende kun fordi, at, at han gerne vil os det bedste og ved, at vi kan gøre det endnu bedre. Så, så jeg ser det ikke på den måde som en dårlig marker. Og så øh, har jeg selv, når jeg har set min stream, haft en tendens til at også snakke lidt med Richard om det, til at se lidt opgivende ud nogle gange, men det kommer også forkert ud, fordi nogle gange kan bolden blive afgjort på Rikard, og jeg virker irriteret. Men det, det vender altid tilbage til, at det er fordi jeg er irriteret på mig selv over at jeg føler, at jeg har sat marker op til failure. Mm. Altså, så jeg kan godt nogle gange udstråle, at, at det ligner, skulle jeg er irriteret på min marker, men det er altid rettet mod mig selv, fordi at jeg synes, jeg kunne have gjort det bedre, afgjort bolden tidligere ikke spillet den op lige til en nem forhåndsfølge, for eksempel. Det er, en klar, Så. det er jo en klar filosofi i movie og game, det er jo, at vi altid spørger os selv først, hvad kan vi gøre for at hjælpe vores marker mm -hmm. Uagtet af, om pointet afslutter med en mm -hmm. markerfejl mm -hmm. Så jeg blev også nødt til at sige det til ham, jeg sagde, jeg ved sgu godt, det kan se sådan ud nogle gange, men det er sgu, uh, det hele er uh, Ja, fordi jeg synes, det er min fejl. Den, den værste ting, der findes, det er jo det her med, når du har en marker, som lægger bolden op, så modstanderen kan smashe den direkte ind i dig, eller de bare slår en der lige ned i fødderne, og så kommer hen. Ah, kom igen, kom igen. Ja. Det skal du ikke tænke på, hvor man bare tænker, ej, nu stopper du simpelthen. Ja. <laughs> men, men, men ja, og jeg vil også sige, at jeg har også selv desværre været en, en, en dårlig marker øh, før, og jeg synes ikke, jeg har været en forfærdelig marker, men, men en dårlig marker. Sådan er det jo, når man rigtig gerne vil vinde. Jeg er, og jeg er også alt for selvkritisk, og det kommer nogle gange også til reflektion over for ens marker, fordi man så gerne vil vinde sammen. Øh, problemet er jo bare det her med, at der aldrig nogensinde er nogen, der har spillet bedre ved at have en marker, som står og vender af dig. Så det bliver man nødt til at blive bedre til. Mm. Enig, enig, og så har vi jo en klar vision, flere af os i Dansk Paddle, om, at vi håber, at den danske paddlebefolkning bliver bedre taktisk for en bedre taktisk forståelse, men også bliver bedre til at være en god marker for mm. hinanden, mm. så man ligesom kan øh, opnå og få noget ud af det her helt fantastiske ved paddle med at man kan skifte marker fra kamp til kamp. Og hvis man får et eller andet form for fælles fundament eller fælles sprog, så tror jeg virkelig, at øh, paddelspillet kan nå nye højder. Mm. Jeg kan kigge på programmet og se, at vi har et spørgsmål tilbage. Nu havde vi jo sidste gang en, øh, en præmie på højkant, mm -hmm. da vi havde en gæst herinde. Mm. Det var en gratis træningsteam, og en, en vand efter frit valg Jeg tænker vi sætter det samme på højkant uh -huh. Den her gang det er, måske et nemt, det er måske et nemt spørgsmål Når han allerede Vores kære gæst Daniel Sønderby har nævnt At ham her, legenden Er en af hans yndlingsspillere Fordi Spørgsmålet er Hvor mange år i træk Har Fernando Belastegin Ligget nummer et Og med hvilke marker? Ved du det? Jeg ved, at han har ligget nummer 1 i 13 år i træk, og så bagefter har han været nummer 1 i tre år efterfølgende, yes. med to forskellige marker, og den første marker er, den sidste er jeg kan starte Pablo med, Lima, er det ikke det? Jeg kan starte med at sige, at alt, hvad du har sagt indtil videre, er fuldstændig korrekt. Ja. Han har ligget 16 år mm -hmm. i træk som nummer 1, de 13 første med én marker, og de sidste tre år med Pablo Lima. Ja. Begge to lefties. Præcis. Jeg ved godt, hvem det er. Jeg kan mm. jeg godt se hans ansigt for mig lige nu. Uh, hvad er det? Martin Diaz? Yes. Det er nemlig Juan Martin, Martin Diaz. Diaz og det, er nice jo, det må vi jo reflektere lidt over, at de gange, at spørgsmålet er gået til den anden paddelnørd, jamen der har svartiden været 5-10 minutter, der har været, været behov for ledetråde alt muligt andet. Nu har vi en ny paddelnørd i studiet, uh. og svaret kommer inden for 20 sekunder og er fuldstændig korrekt. Men måske også et lille smule nemmere spørgsmål nogle gange, end, øh, end, end at nævne de fem marker. Uh. Fordi det, det er lidt gange, <laughs> nej, det her med nogle det måske rigtigt. Men når man bliver sat under the spot, kan det godt være lidt svært. Øh, men jo, længe dig spiller. Mm. Jeg kan heller ikke afvise, at øh, Oscar måske pynser på og Ligesom switch the tables på et tidspunkt i sæson 2, og så er det Oscar, der skal stille mig i paddelspladsen. Og så bliver der sikkert skruet op for sværhedsgraden, ligesom der bliver på Daniel Sønderbys forhåndsvård lige nede i hjørnet. Ja. Med en <laughs> masse umf. umf. Ja. Jeg, Hvad skal den være? Jeg vil faktisk sige mange tak for, at du kiggede forbi studiet, ja. Daniel, og jeg vil sige mange tak til alle de lyttere, der har lyttet på os, set på os i øh, første sæson. Mm. Vi øh, går på sommerferie nu med... Vi vender hurtigst muligt tilbage, og der vil komme lidt videoer på YouTube, og lidt til at holde jer beskæftiget. Mm -hmm. Blandt andet en uh, sommertræningsvideo, og også en video, hvor man kan lære både Oscar og mig uh, bedre at kende. Ja, og altså, så ellers sørg for at følge spillerne, når de, når de spiller turneringer, hvor jeg selv sidder og kommenterer normalt sammen med Jesper Havgård, aka Kipster. Ja, uh, vi streamer normalt på og på vi plejer ja. også at få spilleren til at, til at dele det, men uh, det giver helt sikkert en, en fed indsigt i, uh, hvordan de spiller, og hvordan de konkurrerer, og endnu bedre, hvis jeg har muligheden at komme ud og se det i hallerne. Mm. Det er gratis, der er god stemning, I kan få lov til at snakke med spillerne, og det ser bare meget fedt ud. Man kan meget bedre se det i virkeligheden, mm. hvor fedt I egentlig spiller efterhånden. Jeg har været chokeret over, efter jeg begyndte at dække de her turneringer sammen med Jesper, hvor godt jeg egentlig synes, I spiller efterhånden, øh, og hvilket niveau, der bliver konkurreret på. Og Jeg synes, det sidste halve år, der synes jeg, danspaddel er virkelig, virkelig stukket af. Altså, mm. der er kommet meget mere i det, hvor for et halvt år siden var det Niels og Esben, øh, og så Mark og Emil, som var i finalen, og Niels og Esben, de vandt næsten altid, hvor at nu, ja. altså any given day, alle kan vinde, og folk er blevet så meget skarpere. Mm. Der er i gang med at ske et øh, generationsskifte i danspaddel og det er rigtig, rigtig spændende at følge. Kom ud, i, kom ud i hallen og se, og det kan jo blandt andet være i Reggae Club Kløver, hvor mm. øh, Daniel befinder sig, ellers kan man finde ham på D. Uh, Sunderby på Instagram mm. eller på Matchy TV til diverse dbf 1000-turneringer. Det skal jo også siges, at øh, til nogle af mine mere vellykkede Instagram-reels, der er det jo faktisk Daniel, der har ligget rundt i diverse positioner rundt på banen og filmet og også været med til at klippe. Så øh, vi, er, vi tilfører lige en ekstra kasket til hans, til hans hoved. Blandt øhm, de mange. <laughs> Blandt bland, bland de mange, fuldstændig korrekt. Øh, hvis I vil have fat i mig eller Oscar, jamen, så er det jo på henholdsvis Mark Movie Game på Instagram eller Oscar underscore Sepper. Og selvfølgelig kan I få fat i os på e-mail-infosnabelagmoviegame.com. Tak for sæson 1, og forhåbentlig på gensyn. Tusind tak. Tusind tak, ja, og tak for en fremragende podcast. Jeg synes vidderligt, det har været mega, mega fedt at, at følge med. Det plejer til at være den podcast, jeg hører for selv at holde mig opdateret, især fordi jeg synes, at Oscar, der normalt giver den her briefing i, hvad der sker i, i World Paddle Tour. Jeg er ikke selv god nok til at få set alle de første indledende runder og med nye markerskaber, for der sker så sindssygt meget. Det synes jeg er virkelig, virkelig fedt. fedt. Så øh, tak. kæmpe thumbs up herfra. Det er, vi, det er vi glade for at høre. Tak for i dag. Tak for i dag.